Og så kommer vi indenfor i gæstehuset i Øschehult, der er bygget mellem 95 og 97. Stadig ganske pæn stand. Og der er sit helt eget badeværelse. WC, håndvask og bruser og vandvarmer. Så gæsterne kan være helt selvbærende, undtagen når man lige skal spise. Pæn bruser. Og larmende ventilation. Så går vi over i soveværelse nummer 1. Køjeseng. Gode, pæne trægulve. Brede og massivt træ. Ikke noget laminat. Og der er træbeklædning i loftet. Og der er selvfølgelig også elvarme. Dobbeltglas vindue. Og så ser det hele taget pænt ud. Trænger snart til maling udvendigt, men det må man jo regne med. Så er altså 2 med dobbeltseng. Samme træpanel i loftet og massiv trægulv. Det er sådan set at være 2 familier samtidig, hvis man synes.